Titanosaurus var på størrelse med et højhus. Titanosaurus spiste blade med humus. Titanosaurus og med en kampvægt på 69 ton kunne sagtens lave sten til grus. Titanosaurus kører kun på grønsagsjuice. Titanosaurus 37 meter lang. Titanosaurus og der var masser af grønt, derfor kunne de altid leve i sus. Høj oppe ved skolen.